så vil jeg give ordet til Kim Warming. Værsgo. Ja, tak for det. Det her, så vidt jeg kan se, så handler det om epidemiloven. Og da jeg hørte, at juristen han var blevet syg, så tænkte jeg, hold da op, så havner det nok hos mig. Fordi jeg er ikke ekspert i epidemiloven. Vi skal lige have noget lyd på Kim. Kim er ikke Kim, du går alt for lidt igennem, for vi vil gerne have din guldkorn. Jeg kender kun loven overfladisk. Så jeg er glad for, at Mikkel han kunne træde til, så vi kan få mere klarhed over, hvad der egentlig er sket med den nye epidemilov. Men jeg har lov ligesom at forsøge at give et overblik over, hvad jeg tænker, der er sket her de sidste 1,5 år. Og for mig at se, så står det helt lysende klart, at der er 2 modstridende historier omkring covid-19. Der er den 85% kender, og som de kender ud fra presse, det er ikke presseloge, men presse, hvor Folketinget eller hvor Mette Frederiksen stiller sig frem. Og så er der så dagbladene, og der er TV 1 og 2 blandt andet. Så jeg vil gerne fortælle den historie først, og jeg er ikke nødvendigvis helt inde i den historie. Men det handler jo om, at covid-19 startede i Kina tilbage der i december-januar måned med rigtig mange syge. Og den 23. januar valgte man så at lukke Wuhan ned med stor succes. Man havde forventet en enorm bølge af døde og indlagte. Man kunne se allerede efter kort tid, at epidemitoppen tog af, som udtryk for, at den her nedlukning den havde været effektiv. Det var man selvfølgelig opmærksom på i WHO, og ingen tvivl om, at da man så, at det her det så ud til at kunne blive en pandemi med spredning først til Europa, så har man aftalt i WHO, hvordan det her det skulle planlægges, fordi man var meget bekymret for dødelighedstallene der i starten. Det betød så også, at Mette Frederiksen den 11. marts stillede sig på talerstolen og sagde, at vi står over for en alvorlig situation. Vi er nødt til at gøre noget drastisk, og kom så med alle de planer, der blev effektueret senere hen med nedlukninger, skolelukninger, hjemmearbejde osv. Og det var sådan set lidt hen i epidemien, hvis man ser epidemikurven i forhold til indlagte, sådan måske en 5-10 dage ind i den. Men man så, at den bøjede af der efter 20-22 dage, som udtryk for, at det, vi havde gjort, det var effektivt. Og så galt det om at holde epidemien i skak. Vi var i vinterperioden, der var masser af virus i luften. Så i en periode havde vi skrabt nedlukning, og den løsnede vi så op for, kan man sige, da sommeren den nærmede sig. Det var så også på det tidspunkt, at man begyndte at lave massetestning hen over efteråret. Og man kunne se, at allerede fra september-oktober, der begyndte smittetallene at stige, hvilket gjorde, at vi var nødt til at holde fast i en del af restriktionerne med antal folk, der kunne mødes osv. Og håndvask og mundbind kom så også på et tidspunkt. Alt sammen for at kontrollere den her epidemi. Og heldigvis viste det sig så der i efteråret, at der var vacciner på vej. De var allerede under afprøvning, og vi kunne begynde at vaccinere de første i slutningen af december måned. Hvor man lige inden der faktisk mellem jul og nytår havde strammet endnu mere til. Man kunne ikke blive klippet længere blandt andet. Og så kunne man så se derfra allerede fra 1. januar, at smitten de faldt. Nogle sagde, det var på grund af vaccinerne, og andre sagde, det var fordi vi stadigvæk havde restriktioner med kontrol over epidemien. Og så fadede det ligesom ud der i løbet af februar. Det gik faktisk rigtig langt ned. Men vi skulle tage os i agt, fordi allerede i løbet af januar måned, der fik vi jo den engelske mutation, som var dobbelt så smitsom som den oprindelige
virus, som gjorde, at vi var nødt til at holde fast i de fleste restriktioner. Og selv nu her, hvor en stor del er vaccineret, så har vi så fået Delta-varianten, som jo er endnu mere frygtelig end B117, som den engelske variant. Men heldigvis så er vi ved at nå i mål med vaccinerne. Vi ligger nu på omkring 80%. Men for at holde smitten nede i endnu højere grad, så skal vi også have vaccineret de 12-15-årige. Ikke for deres egen skyld, det er sådan set lidt lige meget, men for at opnå det, vi kalder flokimmunitet. Nu har i hvert fald Sundhedsstyrelsen meldt ud, at vi opnår aldrig flokimmunitet, men alligevel mener man, at det med at vaccinere de unge, det kan være med til at holde virus i skak og epidemien nede. Og det er sådan set der, hvor vi står i dag. Spørgsmålet er så, hvor mange vi når at få vaccineret. Jeg tænker ikke, vi kommer ret meget højere op end der, hvor vi er nu. 80%. Så det er den historie, vi alle sammen kender fra aviser og fra regeringen og deres støttepartier side. Oppositionen er ved at stille flere og flere kritiske spørgsmål, fordi vi kan godt se, at der foregår, der sker jo ikke noget, selvom vi har den Delta-varianten. Så det var den ene historie. Den anden historie, som den jeg tror mere på, den handler om, at vi fik et virusudbrud der i Wuhan, ingen tvivl om det. Der er mange, der diskuterer, om virus findes eller ikke findes. Det vil jeg slet ikke gå ind i, fordi det kan jeg ikke gennemskue. Men lad os nu bare sige, at det er en regulær virus, hvor den så indkommer fra, som har en vis dødelighed, specielt hos ældre mennesker. Mange år før 2020 har man arbejdet med at lave generelle coronavacciner. Og de senere år har man så fundet ud af, at hvis vi ikke har set, normalt så er det sådan, at vi tager del af en virus, eller vi tager en virus og svækker den, ligesom polio. Men man havde ikke rigtig virus isoleret, og slet ikke i en mængde, hvor man kan bruge den som vaccine. Men der kunne man så tage gensekvensen fra den her virus og bruge den som vaccine. Og det var så det, vi kalder RNA-vaccinerne. Så ingen tvivl om, at allerede da man så, at pandemien den spredte sig, så gik man i gang, fordi man havde den her gensekvens tidligt, jeg mener allerede i løbet af januar måned. Så man kunne straks gå i gang med at lave den her syntetisk og putte den ind i en vesikel eller i en anden virus. Og for mig at se, er der ingen tvivl om, at man nede i WHO formentlig har lavet en aftale om, at vi skal bremse den her pandemi ved hjælp af vaccinationer. Vi skal simpelthen vaccinere hele verdens befolkning. Og det tror jeg, man har vist lige fra starten. Jeg tænker også, at man godt var klar over, at den her virus var ikke nær så dødelig, som man først antog. Og specielt ikke dødelig for folk, der var raske og under 70 år. Så for mig at se, så handler det her om, at man har gjort, hvad man kunne for at holde frygten ved lige i samfundet. Og det gjorde man jo blandt andet med restriktionerne, som viste, hvor alvorligt det her det var. Senere hen, da den faldt i løbet af sommeren, så begyndte man at masseteste og kunne dagligt aviserne vise, hvordan tallene faktisk steg. Smittetallene steg i løbet af efteråret. Som også angav en alvorlighed over det, der ligesom, tror jeg, bane vejen for den frygt, der gjorde, at folk de glædede sig til at få vaccinen. Man kunne næsten ikke vente på, at det blev ens tur. Og jo yngre man var, jo længere skulle man vente. Det var helt forfærdeligt. Og så kan man sige, for at holde gryden i krog, fordi enhver kunne se, at smittetallene faldt i løbet af januar og februar måned. Så for at holde gryden i kog, opfandt man så det, man kaldte mutationer. Altså coronavaccine har altid og vil altid mutere helt vildt. Allerede siden Wuhan er der jo tusindvis af forskellige mutationer. Så har man lagt sig fast på mutationer, så man kunne se, hvor ens udviklede sig ens i landene, og det var så først den engelske, jeg tænker i marts måned, der var vel kun den engelske mutation. Og så her i løbet af, var det maj måned, gik
den delta-varianten op, og jeg tror midt i juli måned, der var 80% af tilfældene, det var delta-varianten. Så på den måde har man indgivet folk en fuldstændig ubegrundet frygt, kun med henblik på at sikre, at så mange som muligt de blev vaccineret. Og man kan sige, at grunden til, at det kan lade sig gøre, er selvfølgelig, at vi ikke har en fri presse. Stort set samtlige dagblade, samtlige officielle eller de store tv-kanaler, de har genfortalt regeringens, Sundhedsstyrelsens og Serum Instituttets historier. Der er enkelte kanaler, som Mona er repræsentant for. Der er også Facebook, men der bliver man jo censureret. Der er Twitter, der bliver man i lidt mindre grad censureret. Der er LinkedIn. Der findes forskellige kanaler, hvor man kan få nogle informationer. Der er også internettet, men Google er jo også censureret. Så det store spørgsmål er, når vi engang finder ud af, hvilke flopnummer det her det er, hvad gør vi så for, at det ikke skal ske igen? Hvordan sikrer vi os, at den information, som vi som befolkning har brug for, at den er til stede? Så jamen, det var mine tanker omkring. Det var det, du ville sige om det, covid indtil videre.